Optager den nu, ja. Så har vi lige surstrømning. Eller du er nødt til at så køre den rundt, jo. Det lugter sur røv. Ej, det lugter noget der. Det løber ud over bordet, der kommer der en lugt, mand. Ej, for satan, det lugter grimt, mand. Nøj. Det lugter sur røv. Ej, det lugter værre. Jeg tror faktisk, det var værre. Ej, jeg tror faktisk, det var værre. Jeg prøver, du går derover, og så lugter det. Prøv lige at stikke knuskaft den i. Jeg Jeg prøver synes det. ikke, det er galt. Det synes jeg virkelig ikke. Det synes jeg selv ikke. Det er ikke en af de rigtige, dem der er. Jo, der. Nej, jamen jeg flytter mig. Skal I smage en, og så se Allan. Du er Allan, du får en bajer af mig i aften, hvis du har det stykke der. Jeg har kraftet med den hele. Nej, bare et bil. Jeg ved ikke, hvis du lægger, han brækker sig med en fisk her. Øj. Det lugter rigtig meget. Føj. Det er da alligevel det der. Jamen, det er klamt.